mik igen nu. Reckless Flats. Hej alle sammen. Det er bare rigtig godt at se jer i dag. Jeg har taget nogle spændende med til jer. Hold da! Jeg er lidt genert, så hvis nu alle sammen råber, kom ud, Mester Happy. Så kommer han på. Lad os prøve. 1, 2, 3. Kom ud, Mester Happy! Hvad er det her for en frygtelig larm? Jeg er Mr. Grumpy. Det er bare fordi de ser søde, smukke, unge, seksuelt tiltrækkende børn, jeg gerne vil se Mr. Happy. Se alle de smukke, unge børn. De er i hvert fald ikke alle smukke. Prøv at se den der! Se, den ligner Jesper Owen! Du skal tage dig søde, Mr. Trump, ellers bliver de bare kede af det. Se på mig! Se på mig! Hvor er skrækkeligt vilddyr! Uintelligente, lavtstående undermennesker! I er jo decideret syge i jeres hoveder! Død med pølse! Nu er det ikke der! Det er jo landigt! Jamen det går nok, Jesper. Vi er jo ikke de første, som stiller op i komik, så vi vinder alligevel. Og så kan vi jo bare købe en øl for præmien, så han kan hjælpe med at lære det. Nu så vi så rigtig nu. Hold kæft, hvor er jeg glad for at slippe af med den elendighed.